Jeg læser fysik, fordi jeg så alt for meget science fiction, da jeg var lille. Jeg tror bare, jeg generelt er meget nysgerrig. For mig der var fysik det mest fundamentale, man overhovedet kunne spørge om. Altså, hvorfor hænger universet sammen på en eller anden bestemt måde? Jeg elsker fysik, fordi jeg kan bruge det til alting. Altså, jeg kan bruge det til alt. Alt. Vi 3, 2, 1, nu. Fysikshow, det er et studiejob, som man kan få, hvis man studerer fysik eller nanoscience på Aarhus Universitet. Jeg hedder Josefine, jeg er her fra fysik og på mit sidste år med kandidat. Og det er egentlig bare et fedt sammenhold af folk, der synes, det er super sjovt bare at lære fra sig omkring de diverse fysikemner og også bare kunne vise noget fed fysik, spræng nogle ting i luften. 2, 1, nu. Vi har meget med strøm, vi har meget med lyd. Vi arbejder også med en masse gasser, så det er ikke fordi, man slipper for ting, der siger brav. Der er bare en hel masse fede emner inden for fysik, og en masse fede forsøg, man kan lave derinde for, selvom folk tænker, ej, de vil bare tale om elektricitet igen. Hvor er det kedeligt. Og det er det bare overhovedet ikke, fordi vi finder en eller anden sjov vinkel, en sjov måde at gøre det virkelig spændende på, og så have et eller andet kæmpe fedt forsøg med, som folk bare tænker, what? Tænk, at man kunne det inden for det her. Vi kan godt konkludere, at jeg er elendig DJ. Jeg kan simpelthen stå herovre, og så kan jeg styre, både med power, hvor store de her lyn skal være, altså hvor højt den skal spille. Så som der var nogen, der spurgte, kan vi spille musik på den her? Og svaret er, at det kan vi godt. Hvis man skal kunne forklare fysik til alle mulige forskellige folk, så har man en eller anden dybere forståelse for fysikken. For hvis du ikke har den dybere forståelse, så har du ingen chance for at kunne forklare den til f.eks. små børn. Fordi det kan være rigtig svært. Hvordan finder du lige den der analogi, der passer? Og det lærer man rigtig hurtigt deri. I fysikshow, så man får virkelig meget ud af at skulle lære fra sig på den måde. Nå, skal jeg lige finde alt mit bras frem her. Vores holdundervisning, det kalder vi egentlig TØ, og det står for teoretiske øvelser. Der har vi så vores instruktør, som er en ældre studerende. Så siger vi ikke topgaven, den tror jeg er bedst, at vi snakker igen på dagen. Okay. Ja, det lyder så fint. Jeg synes, forskellen ved sådan vores forelæsninger og vores håndundervisning er helt klart den der interaktion mellem, hvad kan man sige, de studerende blandt hinanden, men også bare med forelæser, hvor det er jo faktisk det eneste tidspunkt, vi rent faktisk har noget med forelæserne at gøre. Okay. Det er rigtigt nok. Jeg skulle ikke huske det her, mand. Så står der X-mærke. Y-mærke og Z-mærke. Okay, det vil du hellere have. Så vi skal i hvert fald have transformeret den. I forhold til deres egne respektive koordinater, tænker jeg. Hvis der er nogle opgaver, der er specielt vigtige til vores eksamen og for forståelsen i faget, så bliver de gennemgået i plenum, sådan at alle de der argumentationer og formler bliver bearbejdet, sådan at alle er med på bedste vis. Det går godt, det her. Så vores gamma på den der, det bliver så bare gamma. Og så minus ctx y og z. Okay. Yes. Det var lige den matrix, han gerne ville have, vi skal op. Så skal man vise, at rumtidsintervallet er bevaret ved Lorentz transformation. Ja. Altså, det vil egentlig bare betragte de forskellige, betragte værdierne af det transformerede koordinatsystem, og så kvadrere dem, og så betragte værdierne af det ikke transformerede koordinatsystem og kvadrere dem, og se, om det er lige hinanden. Yes. Altså, det er ikke, at du skal op og bevise, ligesom i matematik, at man skal op og bevise en sætning, eller at du skal bare have det klappet og klar og øvet til perfektion. Det er ikke en prøve. Det er et samarbejde, og den, der ligesom stiller sig op til tavlen, er kridtfører eller ordstyrer. Så det handler ikke så meget om, at den, der går op til tavlen, skal være den, der ligesom står på mål.
Ja, altså, jeg har stadig ikke tilgivet jer for at ligge et møde en fredag. Klokken 5. Mm. Ja, eller et møde. Jo, men jeg havde stadigvæk venner, jeg sås med. Det var bare de samme venner. Nu fokuserer jeg langt det meste af min tid på at være fysikstuderende. Men hvis man har siddet der og været i gang med fysik fra 8 til 4, så kan det godt egentlig faktisk være meget fint for hjernen at sidde og snakke med nogen, der bare intet med fysik har at gøre overhovedet. Det er dejligt at sidde afslappende og lave noget helt andet. Får jeg en eller anden officiel notits om, at jeg er blevet suppleant, eller er det bare sådan? Bestyrelse? Nej. Nej, okay, godt. Ja, det har jeg også tænkt på. Det får du ikke. Jeg har været suppleant til bestyrelsen i 4 år. Nope. Alright. Jamen, jeg kan bare fortsætte med at meme med det så. Du får en besked, hvis du skal bruges. Ja, du får en besked, hvis jeg en dag dør. Det kan I godt. Jeg kan rigtig godt lide at snakke. Jeg elsker at snakke. Jeg kan jo godt lide at studere og diskutere. Jeg kan godt lide at være djævnens advokat en gang imellem, hvor der er en, der sidder og taler meget passioneret for, at vi skal gøre det her. Han har fuldkommen ret. Jeg kan se alle hans pointer. Men skal vi lige spørge, hvorfor burde han egentlig ikke gøre det her? Vi tager en navn rundt. Jeg hedder Erik. Jeg sad i uddannelsesudvalget på fysik. Men ellers er jeg bare med. Og jeg har mandat. Så politik, det er jo snakkens kunst. Og det, jeg ofte har fået ro for, det er ofte typen, der siger, jamen, hvorfor gør vi det her? Nu prøver jeg ikke at sammenligne naturvidenskab på nogen måde med politik, men jeg tror, det kommer til vis grad af det her med, at noget, jeg oplever i fysik, den der leg, man har med, jamen, hvorfor? Jamen, hvorfor? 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 Og det allersjoveste, det er, når folk bare sidder der sådan lidt, ja, det er jo et godt spørgsmål. Hvorfor gør vi egentlig det her? Men det er jo selvfølgelig også godt, fordi så blev det taget op, og det er også noget, jeg har roet for folk internt, det er, at jeg er med til ofte at sådan set tage et ny vinkel på det. Så, jeg er parat til i aften. Skal ind og raid igen. Spille med mit hold i WoW. Det har jeg glædet mig til. Udover studiet, der bruger jeg rigtig meget tid på e-sport. Det har været min ting, siden jeg har været helt lille. Der er lige kommet noget nyt ud, så nu er der kapløb om at være de første i verden, der kommer til at slå de nye bosser her. Så vi er selvfølgelig også fuldt i gang og har forberedt os de sidste par måneder og kommet okay ud af det. Vi ligger selvfølgelig ikke helt i toppen, fordi at, så meget spiller vi desværre heller ikke. Jeg spiller på sådan et semi-højt niveau, så jeg kan rigtig godt lide at konkurrere. Jeg elsker at konkurrere i alt, hvad jeg kan komme i nærheden af. Jeg står herovre nu. Det kommer an på, om vi skipper den anden, og så er det okay. Lige nu spiller jeg World of Warcraft. Jeg har også spillet rigtig meget League of Legends på begge to på højt niveau. Jeg har haft to sabbatår, hvor jeg har henholdsvis undervist og spillet sådan selv. Og jeg har været ude og holde foredrag og lignende om det. Så det har været mit job i en vis periode også. Så er det blevet mandag, den første dag i læseferien, men jeg starter faktisk lige med ikke at læse på noget på uni, men i stedet for lige forberede et foredrag, fordi jeg skal ud og holde et foredrag om e-sport til nogle mennesker ude på en efterskole, som skal lære lidt om, hvad der ligesom foregår bag scenen, når man er sådan en professionel e-sportsudøver, og hvordan industrien sådan generelt virker. Så det glæder mig rigtig meget til. Jeg føler ikke, at jeg er afhængig af e-sporten, men jeg kan rigtig godt lide at bruge tid på det. Jeg synes, det er rigtig spændende og rigtig sjovt. Så jeg bruger nok mere tid på det, end mit studie egentlig har godt af. Jeg synes også, det er vigtigt at lave noget andet end sit studie. Og så kan jeg selvfølgelig godt lide at konkurrere i det her e-sport. Så det bruger jeg meget tid på, og desværre også nogle gange nogle aftener, hvor jeg helt klart burde have sovet i stedet for. Hvad er det, som skal? Kører det, som det skal? Ja, yeah. Tror det går, eller det går okay. Det er en ny boss, det er lidt svært. Klokken der er 4 om lidt, og jeg har lige kommet ind døren. Jeg har været 10 uger for sammen med fysikholdet, og det har været virkelig hyggeligt. Så det er naturligt, at det er at gå i seng nu, men kunne det også lige spille en 10 minutter og 2. Så må vi se, hvad det senere. Det sker der lige ved.